Skal du giftes, eller overvejer du at blive gift ved Dan Hostel i Skanderborg, så synes jeg, du skal kigge med her. Vi blev gift den 29. juni, hvor vi allerede kom om torsdagen for at sætte lidt småting op. Vi havde tid til om fredagen at virkelig slappe af og komme ned i gear, før alle vores gæster de ankom. Men fredag eftermiddagen, der begyndte vores gæster at komme, og vi fik uddelt nogle velkomstdrinks. Vi havde gjort klar med noget spikeball, nogle forskellige aktiviteter, sådan at alle havde noget at give sig til. Så fik vi hjælp af venner og familie til kæmpe sammenskudskilde om fredagen, hvilket var super hyggeligt og mega fedt, at vi havde mulighed for det. Så fik vi sat klar til ceremonien, fordi vi skulle giftes ved Dan Hostel, og det var mega fedt. Så var det tid til bryllupsmorgen. Her gør jeg mig klar til at skulle ud og løbe. Og på min bryllupsdag, det havde jeg nemlig rigtig meget lyst til sammen med mine gode veninder. Og der kom vi ud og nød virkelig naturen rundt omkring Dan Hostel, som der altså er. Så blev det tid til, at vi skulle gøre os klar, og jeg havde fået en hel hytte for mig selv til at gøre mig klar med mine bedste veninder, til at vi så skulle ind. Og vi havde den her fantastisk smukke ceremoni. Ja, det er min far, der fører mig op ad gulvet til min udkårne Jordan. Og det var virkelig et fantastisk setup, der var herude ved Dan Hostel. Vi fik den smukkeste bryllupskage lavet af Chocolatien oppe i Skanderborg, som er en del af deres bryllupspakke ude ved Dan Hostel i Skanderborg. Og så var det altså tid til, at vi skulle i gang med festen over i Tipi-teltet, hvilket var grunden til, at vi simpelthen skulle giftes ved Dan Hostel i Skanderborg. Jeg fik kastet min brudbuket, og vi havde den fedeste fest i det her smukke Tipi-telt. Der var simpelthen ikke en finger at sætte på noget. Maden var fantastisk, setup'et, timingen, alting, takket være Pernille fra Dan Hostel. Og så havde vi vores brudvals ude under åben himmel, hvilket jeg synes var en ret fin afslutning på en virkelig fin aften. Og så har jeg lige filmet lidt fra morgenmaden, fordi så var der brunch dagen efter, hvilket var mega fedt for os, at vi kunne afslutte weekenden med vores gæster.